Se, hvad der ellers er sket i Østland på denne store bededag. Kirketjeneren ringer ind til en ganske særlig dag i Vras. Det er lidt specielt, meget specielt. Men sådan er det jo. Der er konfirmation i byens kirke. En konfirmand venter forventningsfuldt foran kirken. Er du spændt? Ja. En mor håber, at det hele går som planlagt. Så cirka fra vinterferien og så frem til nu, så har man jo kun koncentreret sig om konfirmation. Gæsterne kommer i deres fineste tøj. Det bliver nok bare meget normalt. Men helt normalt bliver det nu ikke. Sheila Lehmann Frost er nemlig den eneste konfirmand. Det tager jeg meget fint, for jeg synes, det er min dag så, og jeg skal ikke dele den med andre. Jamen det er selvfølgelig specielt, men der er også en fordel ved det. Hun kan tage alle de gæster med i kirken, hun gerne vil. Efter 43 minutter, sognets hidtil korteste konfirmationsgudstjeneste, bliver Vras så en enkelt konfirmand rigere. Det var fint, men man er lidt nervøs. Jeg synes, det gik godt. Og hun bar det også flot at være alene. Altså, det er jo en stor eksponering. Og jeg synes sådan set, at vi fyldte kirken godt op, selvom der kun var én konfirmand. Og vi gjorde, hvad vi kunne for at synge højt. Så det var rigtig godt. Hvad så sådan en ene konfirmand? Bliver det ikke en lidt kedelig blå mandag? Nej, jeg skal sammen med klassen. Men resten bliver konfirmeret i andre kirker. Nu venter festen for konfirmanden, der her forlader Vras i sin fars brøl af dollargrin, en Dodge fra 1970.